PN de er jo kendt for at sælge beslag rundt omkring i Danmark. Det vi så forsøger nu, det er også at blive lidt en trendsetter inden for det her område her, hvor vi inden for vores almindelige grovbeslag, som er til udendørsbrug, hegn og stakit og det lignende, der forsøger vi at lancere den her nye serie, som hedder PN Design, markedsfører vi den under, som er de her 9 redesignede emner i en ny overflade. Plus vi har en ny serie, vi kalder PN Fashion, som er det her inden for hyldeknægter og hattekrog, hvor vi har friske gamle produkter op, kan man sige, med nogle nye farver, og tilført dem lidt nyt med en skjult montering og hatte- og frakkrog med lidt rundeller, så man dækker skruehullerne af. Så vi forsøger sådan, og et nyt pap også. Altså vi forsøger sådan, at det skal være lidt fancy, det hele. Det er noget nyt? Ja, det er det. Det er et nyt design, vi har fået lavet på 9 af de mest solgte af vores produkter, kan man sige. Vi har selvfølgelig ikke kigget på, hvad for nogle, der er gået bedst, og der har vi så valgt 9 produkter ud her. Vi har haft designer til at kigge på, som har redesignet det lidt, og samtidig med det har vi fået lavet en ny overflade, eller fået tilgang til en ny overflade. Hvad er forskellen så på det plejer at være i, altså det der? Det vi har i dag, som vi anbefaler til, der skal sidde udvendigt, det er jo varmeanalyseret. Og det er også rigtig, rigtig fint og rigtig, rigtig godt. Her har vi så bare muligheden for, at det kan hurtigt blive lidt grovt i det, kan man sige, hvor det her delta-shield, det er meget mere fint og glad i sin overflade. Og så har det også den funktion, at det holder dobbelt så godt som en varmegalvanisering gør. Så der vil gå dobbelt så lang tid, før du begynder at se rustpletter på de her beslag, kontra en varmegalvanisering. Okay. Ja. Jeg synes også, det har fået sådan lidt nyt design. Ja, vi har haft designer til at kigge på alle beslagene, og alle beslagene er sådan blevet rundet lidt af, kan man sige. På vores gamle beslag, der er de måske bare klippet lidt firkantet over, og så er det et hængsel. Her har vi sådan kigget lidt på, at det hele, der er en rød tråd i det, at alting er rundet af. Som I kan se, det hele det har lige en runding. Ja. Der er en slids igennem på det hele, og printet PN. Ja. Og det bliver så markedsført under hvad det hedder, PN Design, som er de her 9 produkter her. Det bliver sådan lidt moderniseret. Ja, det kan man godt sige. Det gode ved den her overflade, det er også, at en varmegalvanisering, den kan hurtigt blive sådan lidt mat og lidt trist efter nogle år. Det gør den her ikke. Altså der går betydeligt længere tid, ligesom at overfladen den holder sig længere, så beholder den også den her glans i meget længere tid. Så det gør også, at hvis du har været ude at investere i noget dyrt hegn eller lave en carport, så er du fri for det. Mange de måske vil male det over efter nogle år. Det er ikke nødvendigt her, fordi det beholder den glans, som det nu har i dag. Okay. Hvad med skruer og sådan noget, følger det med? Ja, altså det bliver markedsført, lige vise det her, det bliver markedsført sådan her, okay, med PN Design, og så bagpå, der har vi skruer med i de farver, som beslagene nu har. Som man skal bruge til at montere? Som man skal bruge til at montere med. Okay. Så det er en hel pakke, du får her. Ja. Du skal ikke ud og have en elgalvaniseret skrue, der ikke har den rigtige farve heri. Det er med, det hele det er gennemtænkt her. Et beslag, et hængsel har set ud som et hængsel, det har gjort de sidste 100 år, tror jeg. Der er ikke sket ret meget udvikling på det. Det har vi forsøgt at lave lidt om på her. Vi har ikke lavet nogle radikale ændringer på, fordi vi tror også, at det er et område, hvor man ikke skal lave alt for meget om. Men vi har lavet det lidt med nogle lidt runde kanter og lavet en slids i det, så der er lidt gennemgående træk i det hele. Så man kan se, at her der køber du et PN-design, som vi markedsfører det under. Vi lancerer også et nyt sikringsbeslag i dag. Og det er, ligesom det gamle, også godkendt som en børnesikring efter svensk standard. Det vil sige, at vi må markedsføre det herhjemme som en børnesikring. Vi kalder det både en børnesikring og et indbrudshæmmende beslag. Altså det har en funktion både når du står indenfor, så at de børn ikke falder ud, og også hvis der er en tyv, der vil ind, har det også en indbrudshæmmende effekt for ham. Han kan ikke liste vinduet op. Hvis han skal ind, så skal han bryde det op. Hvis du skal åbne vinduet helt op, så skal du lukke vinduet helt i og lukke det. Så falder beslaget ned i lodret. Så kan du tage den her tab og lige rykke den til side. Det gør så, at når du så åbner vinduet helt op, så kan du få den ud igennem slidsen der. Og så åbner du det helt. Og den samme funktion har det jo, hvis du står på den anden side af vinduet.
og det står i udluftningsåbningen her, så for at komme ind, så kan tyven jo ikke. Han kan ikke liste det her op, når den står i vandret. For der går den på hernede. Den skal falde lodret, og den eneste måde, den kan falde lodret på, det er igen ved, at du lukker vinduet i, og den falder ned, og så, whoopty, så kan du åbne det. Ja. Så det har 2 funktioner. Ja. Vi står på den her stand her, fordi at, det er messen i Danmark, kan man sige, hvor man kan vise sine nyheder inden for byggeriet. Så derfor vi har stået her i mange år, og er glade for at stå her. De kunder, vi har haft inden i dag, de første timer her, de har været rigtig, rigtig positive over for de nye ting. Som sagt, de har heller ikke set noget nyt på det her område i rigtig mange år. Så jeg tror, at vi kommer med det her på det rigtige tidspunkt.